Hej alle sammen og velkommen tilbage til den her serie, hvor jeg ser på nye spil og så videre. I dag der skal jeg spille Splatoon 2, og det er der faktisk nogle stykker, der er efterspurgt. Og jeg skal faktisk spille en expansion, der hedder The Octo Expansion, hvor der er endnu flere levels og alt sådan noget, og den skulle være ret fed. Det her er min gamle Splatoon-pakke til Nintendo Wii U, altså det første spil, og den er faktisk ret glad for. Jeg spillede det en del, men det var ikke et spil, jeg kom til at spille sådan super meget. Sådan er det. I må gerne skrive, om I har spillet Splatoon nede i kommentarfeltet og så videre. For at komme med i expansion, så skal man gå herned i det her hjørne. Og så, wow, halløjsovs. Og så skal man gå herned, og så kan man sådan starte expansion. Og jeg har faktisk spillet lidt af den, fordi jeg vil lige forbi noget af det der snak i starten og sådan noget. Det er en masse forskellige sådan, hvad kan man kalde det? Sådan nogle baner, hvor man skal løse forskellige ting. Så lad os lige se her. Vi har nogle baner her. Jeg tror faktisk, der er to forskellige baner, vi kan starte. Fordi jeg tror, jeg har klaret en. Så jeg tror egentlig bare, at vi skal tage en af dem. Oh, den her, den har vi ikke. Ja, det koster penge at tage de forskellige baner. Den har vi klaret. Det her, det er sådan hovedstationen, hvor man kan vælge forskellige ting. Og hvad er den her? Roller Out Station. Ah, jeg tror godt, jeg ved, hvad vi skal der. Jeg tror ikke, vi har ting til det, eller hvad? Nej, det er en bold. Hvad i alverden? Skal vi prøve den? Det lyder mærkeligt. Så det prøver vi. Og indtil videre, den har den fået sådan virkelig gode anmeldelser, den her expansion, fordi der er sådan latterligt meget at lave. Der er vildt mange bosser, og de der bosser skulle være ret svære. Og ham der gutten, der er dernede, han er ganske grineren. Baller Reward. Kom hen til målet, før tiden løber ud. Okay, det prøver jeg da. Prøv at se ham her. Det er altså en søpølse, som hjælper os rundt. Jeg elsker det. Det er en søpølse. Hvad siger han? Når jeg går igennem, så starter klokken. Okay. I can do this. Yes, det koster 100 at komme igennem her. Wow! Holds. Okay, jeg skal holde hvad for at definere? Okay. Det bliver alligevel lidt sværere, end jeg troede det her. Okay, så har jeg allerede brugt et liv. Godt. Godt så. Godt, jeg har styr på det. Okay. Jeg tror, vi skal prøve sådan at lade være med at dø, i hvert fald. Okay. Lidt pres, at der er så lidt tid. Sådan. Oh! Okay, men vi vil gerne have alle de der ting, jo. Jeg tror ikke, jeg har klaret den her på første forsøg. Nej, nu har jeg faktisk fået et checkpoint. Ej, hvor griner. Ah, no! Men hvis jeg bruger alt min liv, så tror jeg, vi taber. Ja, der er et checkpoint, men det er en special klar. Ikke, at jeg ved, hvad den gør. Nej! Hvad? Okay, man skal bare sådan... Okay. Det koster hver gang, man taber. Okay, nice. Vi prøver. Okay, vi... det var mere held end forstand, det der. Det kan jeg godt love dig for. Okay, hvad har vi heroppe? Den der, den kører rundt. Not cool. Okay, afsted med os. Nej, jeg tror, det er en fail. Ej, det var en fail. Ej, det kan jeg altså godt gøre bedre. Nå, vent lidt. Det er en time limit. Jeg tror måske lige, det bare var sådan noget, hvem der klarede det hurtigst. Eller man kunne, det var sådan tidsmæssigt, så man kunne se. Det er min rekordagtig, men det er, hvis tiden løber ud, så er man færdig. Ej, helt seriøst. Hvordan skal jeg komme over her? Okay, sådan her. Okay, man skal bare lige tage sig sammen her. Okay, checkpoint. Nice. Kører den derovre? Okay, det er ikke for sjovt, de sagde, det var svært, det her. Slap af. Nej. Ej. Okay, drenge og piger. Det her, det er en expansion for dem, der godt kan lide en udfordring. Det kan jeg godt love for. Ej, hvor irriterende, at... og så bare det der med, det koster penge hver gang. Så, op med os. Okay. Nå, jeg klarede den. Okay. Test gennemført. Nå. Og vi fik 600. Okay, så vi er ikke i minus på den her. Griner nok. Og jeg vil gerne høre, om der er folk, der spiller Splatoon derude.
Så er vi klar den. Kan vi så komme videre til en... Det kan vi faktisk. Hvad gør den? Science point to yes. What's up? 8-ball station. Og vi skal få en 8-ball ned som mål. Okay. Det lyder lidt specielt, det her. Aha. Prøv lige at se den der søpølse. Det er for, det er simpelthen for rineren. Kan vi vide, om det er flere af dem her? Splash-o-matic. Okay. Den her gang, der skal vi rent faktisk skyde. Få 8-ballen i mål. Jamen, det skal vi da prøve. Aha. Åh, kan vi vide, om de skyder dem? Ja, det gør de måske. Okay. Kan du holde dig væk? Åh, oh, de er ved at have ødelagt mit skjold der. Stop, stop, min lille ven. Det bliver jeg ikke ved, vel? Ah, okay. Man skal sådan gå ned. What? Ah, okay, den kan godt... det er kun mig, der kan falde igennem. Nej! Det var så ikke... Testen fejlede. Skal jeg så betale? Ah, okay, det gælder som liv. Okay. Nej! Det ved jeg slet ikke, hvorfor jeg gjorde det på den måde. Men skal jeg seriøst gå ned og så skyde ham først, eller hvad? Kan jeg skyde hans skud? Nej, jeg kan ikke skyde hans skud. Stop! Jeg skulle lige sige, at det fejler jeg også. Yes, det kan vi godt. Vi kan godt gøre det her bedre. Ej, hvor er det noget fail, det der. Okay. Nej, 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 Jørgen. Tag dig nu sammen. Jeg ved ikke helt, dreng og piger, helt hvad jeg laver. Jeg beklager virkelig mit kogeri her. Sådan. Afsted med dig. Så, du. Får vi lige igen, når vi er hernede, eller hvad? Nej! Nej, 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 nej. Så du. Du ligger der. Hvad er det her? Sådan en her. Okay, og vi skal have... vi har faktisk noget snask her. Som jeg ikke lige ved, hvordan jeg får fat i, men okay. Jeg er ikke ved at løbe tør for... Nej, okay, jeg havde masser af det. Okay, det ser jo slet ikke svært ud, det her. Hvad er det for noget Super Mario Galaxy-agtigt? Det er noget! Jeg elsker, at vi sådan springer i luften. Han er bare sådan, okay, you failed. Rigtig ringe, det der. Sådan virkelig ringe. Ask for help? Nej. Nej, men vi vil gerne have, at I lader være med at sige noget til mig. Ja, hej. Det er fint. Vi prøver lige igen her. Okay. Nej, du skal ikke derned. Wow, okay. Det her, det er svært, man lige regner med. Okay. Sådan. Checkpoint. Hvad har vi herovre? Hvorfor kan vi gøre det? Nå, er det en hurtig vej tilbage? Hvorfor skulle man have det? Nå. Det er sikkert, hvis man mangler noget. Jeg gætter på, at der er alt muligt, man kan sådan finde i de her baner, som jeg ikke... Nej! Amen. Okay, det havde jeg ikke lige set. Selvfølgelig, så er det sådan en. Så du skal næsten have den til at køre fuldstændig lige ud. Nej! Du skal ikke køre skævt. Okay, det går. Ja, den skal sådan trykke på den knap. Hvad er... Så kan vi komme derover. Hvad har vi herover overhovedet? Jeg gætter på, at det... Ja, der er en eller anden ekstra ting gemt deroppe. Kom så, lille ven. Kom herover. Hvad laver du derop? Nej. Hvad gør vi så her? Key located. Helt seriøst, hvad gør man her? Hvis jeg gerne vil derop, skal jeg så her? Er jeg fanget eller sådan noget plat? Nej, vi skal bare derud og gå, tror jeg. Okay, nu tager jeg det lige stille og roligt her.
Hvad sker der for det der bubblegum derude? Nice. Okay. Stille og roligt. Du skal ikke skyde på mig, nej. Okay, jeg kan ikke få lov til at dræbe ham herfra, kan jeg se. Sådan. Så, nu tager du det rimelig stille og roligt, dig der. Dig vil jeg ikke lege med. Hey du. Wow! Au, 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 au. Get the key. Ah, det er det endelige checkpoint. Haha. No, jeg tror ikke, den der vej overhovedet var åben. Nå, jeg troede lige, det var noget ekstra, det her. Det var det overhovedet ikke. Hvor er, skal vi have den derover? Okay, det her, det bliver noget hø. Det kan jeg da godt mærke. Hvad sker det? Nå, men jeg skulle nok have åbnet den der på en eller anden måde. Okay, Jørgen skal lige tænke sig om. Undskyld, drenge og piger. Skal lige have styr på det hele her. Så op med os. Yes, sådan. Ah, nå! Aha, okay, det er sådan, det fungerer. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke havde fattet. Okay, i stedet med dig, 8-ball. Jeg gætter på, at det faktisk er banens slutning, er det ikke det? Ja, test passeret. Nice! Okay, det gik, det gik. Jeg tænkte lige, det her, det går helt galt. Men det gjorde det ikke. Det gik okay. Okay, så åbner der alle mulige værre. Nu har nu to linjer. Okay. Okay. Hvad sker der ved den der endestation? Okay. Så kan jeg tjekke med en anden. Take a look sometime. Okay. Hvad sker der herinde? Oh, se. Vores konduktør. Hvad siger konduktøren til os? Hey du. Har du et eller andet til os? Har du noget? Som tak, fordi du har nået til en ny linje, så vil jeg gerne give dig nogle point. Tak. 500. Ah, tak skal du have. Jeg har det med at bruge dem. Har jeg fundet ud af i hvert fald. Det virker som, der er en ende på den her linje. Det kan være, vi skulle starte med den. Men hvorfor blinker den der? Skal vi prøve at gå nedad? Kan vi vide, hvad den der blinkende ting betyder? Er det en boss? Skal vi prøve at gå herned? Ride the whales and pop the balloons. Okay, vi prøver den her. Vi skal ned og se, om det er en boss. Det kunne altså være grineren, hvis det var. Her, der skal vi glide ned ad nogle rails, tror jeg. Okay, det er den, vi må bruge lige nu. Det er vores reward. Hvad? Det koster 1000 at gå ind i den her. Man får 5 liv. Okay. Koster det seriøst 1000 at prøve den her? Oh my god. Nu må jeg håbe, at jeg klarer det godt. Godt. Okay, jeg skal poppe alle ballongerne. Det var rigtig dårligt. Ved du hvad, jeg tror, jeg har min aim control fra. Det skal jeg altså lige have på. Control settings. Ja. Jeg har sat den af. Jeg tror, jeg bliver nødt til at have den på, faktisk. Ja, ellers så tror jeg ikke, jeg kan det her. Ej, hvor grineren. Okay. Har jeg ikke fejlet nu? Ja, jo. Okay, Jørgen. Tag det lige roligt. Det kan du godt. Okay. Jeg skal sådan begynde at charge den op med det samme. Wow! Det er sværere, end jeg regnede med. Vent lige lidt. Vent lidt. Sensitivity. Sådan, vi prøver lige det her. Det kan være, det hjælper lidt. Jeg synes, jeg misser, fordi jeg ikke... Og jeg skal også selv hoppe. Det skulle jeg måske lige huske. Okay, det er meget svært, jeg lige regnede med. Fordi jeg er en idiot og ikke kan finde noget af det her. Hvorfor rammer jeg ikke den der? Det er seriøst 2 ud af 30. 2 ud af 30 alligevel. What?
Jamen, vi smutter lige tilbage her og prøver nogle andre baner. What in the world? Det var elendigt, det der. Altså sådan straight up elendigt. Det prøver jeg lige ikke på optagelser. Ej, hvor var det dårligt? What? Hvad skal jeg så her? Splattershot, curling, reward. Okay, vi får 600 for at gennemføre den her. Carry the rainmaker to the goal. Okay. Jeg skal et eller andet til den mod, eller hvad? Hvad? Åh, okay. Der er nogen, der venter på os. Arte. Det betyder i hvert fald til at regne. Okay. Hvad mener de med det? Og nu skal jeg selvfølgelig lige fat og styre. Okay, jeg tror, jeg bliver... Og her, der kan jeg selvfølgelig ikke finde ud af motion controls. Ej, hvor steneren. Okay. Okay, den er rimelig sindssyg, den her. Den laver en vej for mig, men jeg tror, vi skal passe på her. Okay. Jeg synes, der er lidt mange bomber og ting og sager. Okay, ham der skal vi flygte lidt fra, tror jeg. Okay, afsted. Ej, hvor er det dumt det her. Aha, okay. Det er sådan lidt svært, at regne med det der. Men det kan vi godt. Det kan vi godt. Jeg skal bare lige have den rigtige strategi. Nej, vent lige lidt. Nå, så kører de tilbage med den. Ah, okay. Det er lidt anderledes, end jeg troede. Fair nok. Nej, nu blinker den. Den forsvinder den så. Og så skal jeg hele vejen tilbage, eller hvad? Ja, okay. Okay. Åh, det er douche, I lavede. Det kan jeg nå det. Er det bedre at have dræbt dem alle sammen, de jeg gætter på, de respawner hele tiden. Vi smutter lige op og tager den. Okay. Kunne han dø, eller hvad? Okay, vi har jo endelig skud, så vi skal bare egentlig gå amok. Okay. Okay. Wow. I do not like this at all. Okay. Så længe vi dræber dem, så skal vi... Ej, de der bomber! Det er ikke så godt, det her. Ham der står ovenpå, han dræber mig. Jeg klarede det. Okay, det var også svært. Jeg skulle bare tage det lidt mere stille og roligt der, som jeg så gjorde. Det var voldsomt. Okay, så den klarede. Hvad er den sidste så her? Hvad i alverden sker der her? Hvem er du? Who are you? Den her expansion er så mærkelig. Det her spil er mærkeligt. Undskyld, unge mænd. Må jeg lige kigge på det, eller unge dame? Må jeg se de ting, du har? De kalder mig Isopatre. Det er mit navn. Okay. Okay, hvad? Del med dine hukommelseskager med mig. Okay. What the weird? Okay, han virker som en okay dude, siger han. Okay. Okay, der kommer flere dudes frem, eller hvad, jo længere man kommer. Okay. Okay. Han gør et eller andet, tror jeg. Hvad er det lille her? Ride on.
Okay, her der skal jeg bare, der skal jeg bare surfe, eller hvad hedder, skate på de her rails, der er hele vejen ned. Okay. Vildt. 1300, eller hvad? Nej, okay, det koster ikke 1300. Det koster 500. Go, okay. Aha. Okay, det er sådan noget her. Det her, det er total Ratchet & Clank. Okay, kan jeg? Okay, jeg tror, vi fik det checkpoint. Jeg er ikke helt sikker på det, faktisk. Ah, hvis vi ikke rammer dem der, så går det galt. Okay, det var ikke så godt, jeg skulle til at sige. That was not good. Vi prøver lige at gøre det her ordentligt. Wow, jeg skal stadig huske at hoppe. What? What? Hvorfor hoppede? Okay, skal jeg også hoppe den rigtige vej, eller hvad? Okay. Det skal jeg umiddelbart. Okay, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af, det der. Det er meget... Jeg tror ikke, jeg skal hoppe der overhovedet. Jeg tror, det er det, der er galt. Det synes jeg er lidt nederen med, det der. Prøv at lade være med at hoppe. Skal jeg vide, om jeg skal hoppe nogen sted her? Okay, jeg skulle ikke hoppe. Okay, jeg skal slet ikke hoppe her. Nå, jeg skal også lige sørge for at få ink tilbage. Og her, der skal jeg så nå at ikke blive ramt. Aha. What is going on? Hvad foregår der? Oh my god. Okay, det er eddermame svært, det her. Hvad skete der overhovedet? Oh my god. Det der, det ved jeg ikke engang, hvordan jeg gjorde. Det der, det var ren... Sådan... Hvad hedder det overhovedet? Ren sådan refleks af det sidste der. Okay. Vi fik ikke game over her. Vi var et... Var vi ikke et liv for at få game over, tror jeg? Okay, sindssygt nok. Det er ret griner, men også lidt svært. Hvad får vi ud af det? Åh, så starter en ny en der. Tre linjer. Northern four things. Nå, men så kan jeg tage en ny vej her. Ved du hvad? Så kan vi undgå det deroppe. Aha. Ved du hvad? Får vi flere veje ud af det her? Kan vi vide, de firkant? Der er en ekstra vej her, tror jeg faktisk. Hvad skal vi her? 20... Okay, jeg må ikke fejle noget. Oh my god. Det seems difficult. Jeg vil meget gerne ned til den der bane der, der blinker. Jeg tror, det er en bossbane. Skal vi se, om vi kan komme derhen. Hvad er forskellen? Okay. Og hvad skal vi her? Jeg er ikke så glad for de her sniper-ting. Okay, jeg må ikke ramme ballongerne. Okay. Der bliver jeg nødt til at sætte dem igen tilbage til... Nej. Okay. Hvor meget tid har jeg? Det var da ikke meget tid, jeg havde. Okay, this is not good. Det der, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke fik ramt den der. Okay, vi klarede den. What? Det fatter jeg ikke lige, hvorfor jeg gjorde.
20 targets. Okay, vi skulle kun have haft 20. Okay, jeg troede, vi skulle have det sammen. Det ville også have været rigtig svært. Okay, så er vi tættere på den der boss der, tror jeg. For jeg gætter på, at vi kan komme ind på midten. Okay. Hvad skal vi her? Furl Reels Octo Expansion. Okay, hvad skal vi her? Hvad skal vi? Hvad sker der for alt det grums i baggrunden? Please, lad den ikke være sådan sindssygt, den her. Hvad? Ikke nogen sniper her, tror jeg. Hvad skal vi her, mester? Hvad er det, vi skal her? Get to the goal. Og så går vi lige ind og tager motion control af igen. Ah, det er sådan noget snask. Okay. Aha. Han skal vel tvinges nærmest til at skyde på den der, så han kommer herover. Nej, okay, jeg skal selv. Hvad i alverden er det her? Okay. Okay, og hvad gør jeg så her? Jeg har vitterligt ingen anelse om, hvad jeg lige skal gøre for at komme derop. Okay, sådan dræber man dem. Okay. Vi kan godt dræbe dem. Fint nok. Det er rart lige at vide. Ah, det er det, man skal gøre. Kan du please dø? Sådan. Okay, så kan vi komme videre. Jeg skulle lige regne ud. Der har vi det over. Det gad jeg egentlig godt at have, men jeg vil hellere lade være med at dø. Det var fedt. Okay, hvor langt skal vi her? What? Han går helt amok ham der. Okay. Okay. Yeah, don't do that. Okay, vi gemmer os lige her. Det er det noget D-Days-agtigt gøjl, det her. Så læg dig. Sådan. Hvad har vi her? Noget siger mig, at der er sådan gemte ting, som jeg slet ikke finder. Fordi jeg bare rusher igennem her. Ham kan vi ikke rigtig få noget ned med nakken, tror jeg. Aha, det er sådan, vi dræber ham. Okay, griner. Okay, det fik vi så ikke noget ud af, eller hvad? What? Okay, skulle jeg dræbe ham derop først? Aha. Han dør ikke bare sådan lige. Noget siger mig, at der er et eller andet lækkert deroppe. Kan vi? Ingen. Kom nu, kan vi ikke få den nu? Please. Okay, vi skal så også op og hente den. Er det den der måske? Hvad sker der? Okay, jeg tror faktisk lige, at jeg missede... vi kommer herop. Eller hvad? Overhovedet ikke. Neder. Så dør de. Ikke så godt. Kan vi overhovedet komme til at gøre det her rigtigt? Dårligt ramt. Kan vi ramme den her gang? Please. What? Måske skal jeg have lagt en granat, så jeg kan få noget tilbage. Det kan faktisk godt være, det er det. Okay. Jeg tror måske, jeg skal hoppe op på den. Okay, det bliver lidt svært. Nej! Hvad var det?
okay, det her spil. Okay, det fik jeg ikke meget ud af. What? Hvorfor? Okay. Aha, this is how we do it. Okay, afsted med os. Det tog lidt længere tid, end jeg havde regnet med at finde ud af. Sådan. Ah, en sniper. Stille og roligt. Der troede jeg hoppede, det gjorde jeg åbenbart ikke. Okay, hoppede jeg lige forbi en masse. Hvad gør jeg her? Ah, okay, har det. Hej, sniper. Ah, jeg vidste det, at det ville ødelægge mig. Hvor er det nederen? Det synes jeg ikke var fortjent, at jeg lige tabte der. Jeg synes, jeg var op, men det var jeg jo med det. Okay, jeg skal lige koncentrere mig helt vildt meget her. Ja tak, læg dig, store idiot. Wow, hvad laver du? Okay, hvis jeg havde en sniper, kunne det være, at jeg kunne tage ham der. Var det, er det banen? Nice, okay, vi klarede den. Okay, det var sværere, end jeg havde regnet med. I må gerne skrive rip i ørnen, hvis jeg gør det rigtig dårligt. Jeg prøver, jeg gør mit bedste. Let's move on. Yes, så gætter jeg på, at vi kommer. Ja. Yeah. Så kan vi prøve den her nemlig. Jeg tror, det er en boss. Here lies the foundational thing. Vi skal få fire things, som er sådan et slangord for ting. Så her må den første så være. Splattershot. Ja, jeg tror, det er noget boss noget, det her. Skal vi prøve? Jeg håber ikke, den er super svær. Det ser ikke ud som, der er nogen her. Lad os gå videre. Aha. Okay, lad os smitte den her. Okay, hvad sker der? Hvad er det? Nej, har vi bare klaret banen? Hvad gør det? Vi har fået en af de fangs, vi skal have. Det ligner noget bunden til en blender. Okay. What? Nå, det var bare det. Okay, nu har vi en af de der thangs på loading-skærmen. Ej, hvor stenet. Det her spiller gøjlet. Oh, du er the bomb for Rizzle. Du har fået den første thang. Find alle fire, og du skal nå til det lovede land. Okay, tak. Så det her er en af de fire thangs. Åh, de her, de er meget mærkelige. Lad os finde de tre andre. Jeg regner med, at der er Agent 8. Okay. Det er en blinder. Er det ikke det? What? Hvor er det her mærkeligt? Nå, lad os komme ind i toget igen, så... Okay, det var ikke en bossbane. Jeg ville gerne have haft en bossbane. Come on. Det kan være, at bossbanerne først kommer, når man har fået de fire thangs. Åh, nu har vi ikke den der thang på mere. Hvad sker der hernede? Hvad så, konduktør? Du bliver glad for dig, for os nu. Hvad siger du til os? Åh, oh, her. Du får noget nyt, fordi vi har fået en ny linje. 500. Okay. De er lidt nære med tingene, er det ikke det? Okay. Er vi enige om... Okay, de grønne betyder alle sammen, at de er på en ny linje. Aha. Så der er også linjer nede den anden side. Dræb alle fjender. Det lyder sjovt nok. Det kan være, at det, jeg tror, jeg er bedre til at slå folk ihjel i det her spil, end jeg er til alle de her sådan andre ting. Hvad vil vi helst? Curling bomb. Curling. Er det ikke de samme? What? 4 gange scope.
Nå, den har et scope. Okay, vi prøver bare uden scope, tror jeg. What? What is this? Slå alle fjenderne. Okay, okay, det virker som det er sværere, end jeg lige render med. Aha. Jeg tror ikke, de bliver ved med at chille der i siden. Jeg tror, der sker et eller andet. Ja, de kommer nok ud af alle de her områder. Okay, jeg skal lige gøre sådan, at jeg kan komme rundt her. Okay, jeg er for langt væk her. Har det. Okay. Hvad så, mester? Sådan. Okay, jeg skulle lige til at dø af det der, eller hvad? Okay, det kunne jeg ikke. Okay, det er også om at lige gøre sådan, at vi kan komme ordentligt rundt her. Ej, det er skidt. Ej, det er skidt. Jeg skal lige have liv igen her. Jeg ved, om de one-shotter mig. Det ved jeg faktisk ikke, om de gør. Det kunne de godt. Ej, hvor er det irriterende, at de kan skyde længere end mig. Bare om at få lavet nogle veje rundt her. Sådan. Læg dig, dumme idiot. Nej! Okay, der røg mit skjold. Pause. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har den der curling-ting. Der er der ikke nogen monster her. Let's get away from this place. Yes, ja tak. Skjold igen, tak. Det sker der også for meget grønt snas der over det hele nu. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at lige gøre det bare lidt mere i min egen farve her. En. One to go. Hvor er den sidste? Er det en anden okay. En eller anden super ting, eller hvad? What the heck? Okay, han flyver rundt, eller hvad? Not cool. Det er ikke fedt. Så kunne han lære det. Lige face. Duk. House party station. Okay, det var indtil videre en af de nemmere. Det er lidt scary at sige. Nå. Så er der en vej her. Nej, det er den næste bane. Hasta la vista station. Okay, det her. Den lille vej, åbenbart. Det er sådan noget, hvor man bare dræber fjender, kan jeg se. Okay, fedt nok. Hvad skal vi så her? Vi får 1500 reward, hvis vi bruger dynamo rolleren. Så man får forskellige ting. Aha. Prøv den her. Okay. Okay. Okay, den er lidt irriterende, den her. Skulle jeg have dræbt dem her med min dynamo roller? Okay, det her er jo voldsomt. Hvad laver I? Okay, nederen. Okay, den er lidt irriterende, den her dynamo roller faktisk. What? Måske skulle jeg sådan... Okay, det er ret dårligt til. Det er også fordi, man går sygt langsomt med den her.
kan godt være, at jeg bare skal gå sådan fra side til side. Det kan faktisk godt være, det hjælper. Okay. Jeg ved, at man kun skal dræbe dem her egentlig. Så slap af. Hvorfor døde jeg til det? Jeg var så tæt på at få liv. Jeg ved ikke helt, hvad det der var. Okay. Okay, hvis jeg nu kigger mig om... Ah ja, okay, det hjælper ikke noget. Ej, jeg tror ikke, jeg får mit ink tilbage, hvis jeg hele tiden bliver ramt på den her måde. Okay, jeg forestiller mig ikke, at det her ikke er det sidste, jeg skal dræbe. Skulle I ligge ned? Hvad sker der så? Oh, okay. This is not cool. Ej, det værste, jeg tror, jeg bliver nødt til at hoppe ind i den der. Det kan jo ikke komme forbi der. Ej, skal jeg starte forfra? Ja, det skal jeg. Ej, hvor belastende. Okay, drenge og piger. Jeg er ked af, hvis jeg ikke snakker så meget. Jeg skal simpelthen få styr på det her. Nu slapper I af der. Nej. Så, yes, tak. Åh, hvor belastende. Så er den lige en gang til her. De der. Nej, jeg vil ikke back to train. Vi prøver lige at gå et andet sted ind. Den der, den gider jeg ikke. Ej, hvor er den irriterende. Det var ellers det, jeg gerne vil hen. Lad os prøve en anden vej her. Hvad med den der? Hvad skal vi her? Bounce with me. Her skal vi nå ned til målet. Prøver vi at tage en helt anden vej. Det. Jeg tror, man får nogle ting for at gennemføre det her faktisk. Sådan nogle ekstra, hvad hedder det? Noget ekstra gear og sådan noget, så man kan se online, om man er nice. Okay, hvad har vi her? Åh, oh, nice! Ah, okay. Altså, var det lækkert noget her? Hvad sker der? Det føles sådan lidt sådan. Okay. Åh, oh, der er tid på. Ah. Har det. Okay. Checkpoint. Oh. Jeg tror, det er meningen, at det skal være sådan... Hvad sker der her? Åh, oh, den skal vi have, den der. Okay. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg fik ud af det. Aha. Okay. Den er den. Jeg tror, jeg har den her lidt. Sådan ish. Åh, det er et irriterende våben. Til det her. Aha.
Hvad skal jeg ramme her? Hvad præcis skal jeg ramme her? Ah, jeg skulle så ramme den der. Nej. Jurgen. Sådan. Ah, okay. Åh, okay, jeg døde ikke. Jeg troede faktisk, jeg døde. Please få skjold tilbage. Nej, det er den forkerte vej! Okay. Ej, hvor stenet. Okay, så prøver vi igen her. Nu er det ikke sådan, jeg skulle have gjort sådan der. Okay, kom. Okay, nu må jeg lige tage mig sammen med den her. Yes! Det tage mig sammen betyder. Det er rigtigt. Det er godt, Jørgen. Sådan, okay. Nice. Jeg ved ikke, hvad det er med mig, og ikke kan ramme dem der. Seriøst, det er kun 25, jeg fik ud af det. Skal jeg nu til at dø, på grund af, at jeg dummede? Det var tæt på, at jeg døde der. Nej! Hvordan kan han ramme mig i luften på den måde? Sådan, du. Sådan, er der noget gemt herop? Overhovedet ikke. Vi klarer den. Drenge og piger, det der, det er sværere, end man lige regner med det her. Nice air, but... Okay, hvad er den næste bane så i den her retning? Jeg gætter på, at vi får åbnet for nogle flere ting her. Ja, der er en firkant dernede. Flyv til målet før, at tiden løber ud. Så skal jeg bruge jetpack her, eller hvad? Okay, det prøver vi. Okay, jetpack, here we go. Jeg ved ikke engang, hvordan man bruger en jetpack, faktisk. Har jeg bare uendelig jetpack? Det kan være, at jeg skulle skyde lidt hurtigere. Griner. Fedt, så kan man lige lære at bruge. Man må ikke flyve ud over. Det kan jetpacken ikke klare, selvfølgelig. Okay, grineren lavede. Jeg tror slet ikke, jeg har prøvet en jetpack i multiplayer endnu. Det er rigtig dumt, det jeg laver. Så kommer jeg hen. Har det. Okay, hvordan kommer vi hele vejen herop? Det gør vi sådan her, okay. Skal vi trykke på den flere gange? Nej, okay. En gang er rigeligt. Okay. Der er totalt gang i den her. Slap af alle sammen. Jeg har sådan en semi-styr på det. Okay. Sådan. Jeg tror, jeg har den. Har jeg den? Kan du stoppe? Sådan. Kæmper du, eller hvad? Okay, skal jeg blive med at trykke, eller hvad? Hvad skal jeg her? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal her, drenge og piger. Hvad sker der? Er den bugget, eller har jeg ikke klaret den? Hvad er det, der sker? Du gør det da rigtigt. Nå, jeg skulle ind og røre den. Okay. Jeg var lige sådan, hvad delen gør jeg? Okay.
Okay, vi har lige... Jeg tænker, vi spiller lige 10 minutter mere. Skal lige prøve det sidste her. Okay, sindssygt. Okay. Og så skifter vejen der. Hvad spiller Memory Cakes? Åh, så har vi fået... Åh, vi har åbnet for alle banerne i det gule. Okay. Du har fået hele serien klaret... Det er noget specielt i sandhed. Du har fået et fuldt sæt. Når jeg har klaret alle de gule, hvad giver han så? Hvad giver du, hvis du... Hvad giver du mig så? Ah, okay. Så kan jeg proppe dem her på. Så kan jeg prøve... Så har jeg nogle nye briller til multiplayer. Ah, hvor grineren. Lad os lige prøve den her. Vi åbner op for en grøn vej, ser det ud til. Nå, ja. Så har vi nogle shades, vi kan på online. Nice. Aner ikke, om de er noget værd, men vi har dem. 700 reward for klar den med den her. Okay. Det er fedt, man selv kan sådan vælge, om man vil tage den svære vej. Ej, det er sådan en guide 8-ballen. Okay. Wow. Aha. Det er lidt noget ninja noget, det her med de her 8-balls. Åh, det er skævt det der. Det er så skævt. Ah, okay, det er sådan en ting. Okay. Ah. Nej. Jeg har lower ink, please. That is sweet. Ja, det er det vel. Okay, checkpoint. Vigtig checkpoint. Det, jeg tror, det var lidt bedre start, end jeg lige havde regnet med. Eller, end hvad godt var. Okay, nej. Jeg må ikke stå i vejen for den. Har det. Det er fedt, de bare har installeret sådan en bombe på min ryg. Altså, hvad sker der for det? Okay, så den kører frem og tilbage, så længe jeg har styr på det her. Okay, jeg skal ikke stå i vejen for den. Ja. Og så kan jeg stå hernede og skyde den videre. Okay. Ja, det må nemlig ikke... er det sådan nogen, der vil få dem til at eksplodere, eller hvad? Oh my god. Ja, jeg skulle lige sige, de ødelægger det der for mig. Det må de ikke. Når det grønne der rammer, så... Okay, her må de nok ikke ramme de der bounces. Så slap nu af. I do not like this at all. Kan jeg skubbe den? Ja, kan jeg godt skubbe den, hvis jeg vil. Jeg ved, der kommer nogle fjender frem her eller sådan noget. Bare for lige at irritere mig her til sidst. Okay, det klarede vi meget godt. Okay, hvad sker der herovre? Den bliver nok sendt flyvende. Hvad med mig? Kommer jeg også flyvende? Ah, ja. Wow, hvad sker der herovre? Ej, hvor grineren. Ej, hvor fedt lavet. Kan jeg få den længere op? Nej. Og de prøver selvfølgelig at skyde den tilbage. Sådan. Så bliver det ikke skudt tilbage længere. Kom derop, fyr. Det er ret smart fundet på, det her. De har været ret kreative med de her udfordringer, synes jeg. Hvad sker der så? Nå, det var testen. Haha, fedt. Okay, den klarede vi ret godt. Nice. Jeg synes, vi smutter ud, og så skal vi næsten lige prøve at se, om vi kan nå en online-kamp eller et eller andet. Bare lige for at teste det, om jeg stadig kan lidt. Jeg synes, jeg var ret dårlig sidste gang. Så har vi fået det grønne sted. Der er en af de her fangs dernede. Fedt. Får nogle penge for at få en ny line. Okay, hvad har vi her? Og der er en masse lore og alt muligt mærkeligt, vi kan gå op og opdage til. Og vi kan også skifte til at være en dreng og alt sådan noget, men det jeg ville, det var... der. Gerne tilbage til Inkopolis. Skal vi lige prøve at se, om vi kan prøve de der shades, og se om de kan et eller andet helt vildt. Multiplayer maps and modes er blevet opdateret. Har vi fået nye ting? Hvad sker der nu? Er det fordi, vi har fundet en thing? Nej, det ved jeg ikke, om det var. Okay, hvad har vi her gear? Head.
Nej, det har jeg måske ikke alligevel. Eller kan jeg, er det sådan, at jeg skal ind og købe dem, så jeg har retten til at købe dem nu, eller sådan noget? Det kan faktisk også være. Lad os lige smutte derhen og kigge. Hvad har vi her? Gear. Går man ikke bare ind et sted, og så kan man vist hoppe imellem de forskellige miner? Jeg tror også bare, man kan trykke start, faktisk. Hvad har vi her? Okay, har vi noget? Det ved jeg ikke. Jeg skal nok tjekke det online, ellers så må I skrive ned i kommentarfeltet, hvis I ved, om man får fat i tingene. Det er fint nok. Okay, vi prøver at gå online. Vi skal lige prøve en enkelt kamp. Jeg får nok tæsk, men... nej, vent lidt. Det der er mig, der er blind. Oh yeah! Octolayered LS. Okay. Oh yeah! Octo Studio Octophones. Ej, jeg tror, det er fra multiplayer-tingene. Okay. Sådan. Okay, grineren. Dem skal vi prøve. Nej. Det var dem, jeg ville prøve. Jeg har fået nyt tøj. Ja. Okay, jeg tror, det er fra det. Grineren. Okay, fedt, jeg ikke har set den der boks midt i det hele. Oh yeah. We're cool. Okay, lad os gå ind og spille en online match det sidste her. Jeg har faktisk gennemført det normale singleplayer ting i det her. Jeg kan huske, at jeg gennemførte det sidste år, da jeg var på Tenerife, når jeg lige havde noget at lave. Eller når jeg ikke havde noget at lave, så når vi chillede. Jeg er ikke engang klar til hvad hedder det, til rank battles. Jeg tror, man skal være level 10. Hæ? Jeg var disconnected sidste gang, jeg spillede online. Det kan jeg ikke huske. Det har været et internetproblem så. Brokker den sig igen over det, eller hvad? Okay, nu kører den. Tror jeg nok. Vildt, hvis de giver mig en karantæne, og jeg er sådan... Jeg har lige spillet singleplayer i en krig. Ja. Okay, det kører. Jeg er level 7, og de andre... vi spiller med en level 54. Yes. Jeg håber, jeg er på det gode hold. Vi prøver. Det er... Jeg har både prøvet, kan jeg huske, at være ret god og være ret dårlig. Det kommer virkelig an på, om man har bare en eller to på holdet, der er virkelig gode. Så kan de i hvert fald gøre, at man har lidt... Man kan lige ånde lidt. De er ret nice, de der ørebøffer. Okay. Den her bane har jeg faktisk aldrig prøvet. Det er sådan en ny en. De er rigtig gode til at give gratis indhold væk i det her spil. Sådan helt vildt, faktisk. Okay. Okay, jeg kan blive ved med at trykke her. Det var ikke engang så godt det der. Jeg tror, jeg gjorde lidt. Jeg skal lige huske det der med at hoppe videre til andre. Sådan. What? Så kommer jeg lige ind i en bombe. Det var virkelig dårligt. Eller det var ikke dårligt af mig, kan man sige. Der var sådan ikke rigtig noget at gøre ved det. Ved du hvad, jeg prøver lige at bare svæve ned til de andre her. Jeg mener, at den mode, vi spiller med nu, det var vist Turf War. Det handler mere om, at hvem der har mest af deres farve til sidst. Lige få en granat i hovedet her. Sådan. Det er skidt der. Lad os lige komme væk. Sådan. Ej, hvorfor fik jeg ikke ham? Okay, jeg synes, jeg skød ret meget på ham, men jeg ramte ham ikke, kan jeg så forstå. Ved hvad, drenge og piger, det kommer til at være sådan noget... I kommer til at grine af mig. Slap nu af. Så meget har jeg ikke spillet det her. Jeg kan altså godt spille bedre end det her. Jeg ved ikke helt, hvad der foregår. Lad os lige få fikset noget steder, hvor der ikke er fikset vores farve her. Ej. Sådan. Kan du dø, eller hvad? Okay, nu har hun så super. Ej, hvor er det skidt, det her. Jeg kan komme derned. Kan jeg ikke komme derned på en eller anden smart måde? Ej. Okay, vi taber den her. Hvad er de andre disconnected, eller hvad? Okay.
Vi får ret meget tæsk. Kan vi ikke nå op? Ej, jeg er en elendig spiller til det her lige nu. Jeg prøvede også lige at komme forbi dem. Det var jeg ikke særlig god til. Åh, en fail måde at slutte på. Men sådan er det. Jeg er ikke verdens bedste til det her spil. Multiplayer. Ikke altid min ting. Hvis det er kortspil, hvis det er Hearthstone, så er det okay. Det er faktisk lige før, vi vinder. Vinder vi det her? Nej, vi vandt lige præcis ikke. Åh. De andre gjorde noget okay. Åh, står jeg bare der og brokker mig helt vildt meget. Åh. Jeg har dræbt en super ring. Nå. Hvad med mine items? Får de noget power-ups? Nope, ikke mere. Ikke mere i dag. Nu har vi prøvet det. Jeg vil gerne vise jer den her update, bare lige sådan, I var klar på den. Så vi smutter ud her igen. Yes. Sådan. Står vi der. Octo Expansion. Se, jeg har klaret. Jeg tror, vi får den her guld... hvad hedder det? Skildpad for at klare singleplayer. Jeg mener, det er derfor, vi har den. Eller også er det... Eller er det det? Det tror jeg, det er. Jeg kan ikke huske det. Eller også er det en kæmpe fisk, som jeg ikke lige kan se lige nu. Jo, den der nede i baggrunden. Det kan faktisk også være, det er den. Nå. Tusind tak, fordi jeg har set med. Skriv, om I spiller Splatoon. Om jeg spiller nogle af dem. Og kan I lide de her serier, hvor...